Små med de tusind gram bedre. Snak om hvor mange af de barter de laver. Jeg svarer, jeg så bare ikke en tusind nogen sted. Så jeg snakker om du ruller forbi laver bang. Jeg svarer, jeg svarer du bang. Svarer jeg æver mig over i alle barn. Så når det kræver rang.